mennesker på en strand. To hjerter vi brænd. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. John Mogensen, jeg elsker hans musik, og jeg har spillet den i mange år, når der blev danset til familiefesterne. Jeg holder også foredrag om John Mogensen, og de to ting har jeg nu kombineret til det, jeg kalder en John Mogensen temaaften, hvor vi skal spise hans livretter. Jeg fortæller en historie om hans liv, korte, men spændende liv. Vi skal synge nogle af hans gode sange som fællessange, og til sidst skal vi danse et par timer udelukkende til John Mogensens numre. Og vi skal have blandt andet hans genbrugshit, som er den her. Der er noget galt i Danmark, bygget mølle, maler helt af helvede til. Bare tegne drengen der i jorden, kan man få det som man vil. Skyde vær med hånd og spænding, selvom det er dem der stopper skud. Der er noget galt i toppen, noget der trænger til at skifte sug. Der kommer også den her, som nok er hans mest kendte hit. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du har ikke nok i det. Derfor må du gå din egen vej. Min egen yndlingssang med John Mogensen, det er faktisk den her. Min dør står altid åben, hvis du vil, gå bare op ind. Her sidder jeg. Hver gang jeg hører trin på trappen, stivner jeg og håber, det er dig. Jeg bladrer i et album, fyldt med minder om min tid, som jeg endnu ikke fatter her forbi. For fan, hvor er det trist at se tilbage, for nu bor jeg her i ensomhedens gade nummer 9. Glæd dig til en hel aften, udelukkende med John Mogensens musik, der kommer gang i den. Der er fuld i bajermøgen, og Sofie smider tøj, hopper op og åbner balle med en go-go. Der er gang i klarinetten, når hun svinger med den tæt. Folk er vilde, når Sofie danser go-go. For hun giver dem hele armen, der er bølger gang i barmen. Alle drengene vil op og kvile skatten. Hun forstår at sælge varer, når det runger i gitaren. Og musikken står så løs og synger godt af sted. Der er liv og glade dag, der er ingen der kan klage. Når Sofie danser go-go, er hele salen med.